Ja, hej med dig. Så skal vi til at lære noget omkring målstyring. Hvad er målstyring for noget? Ja, målstyring, det er en styring af en proces, som vi opstiller ud fra fakta og ud fra de mål, som vi sætter os. Vi ser her en overblik over en præstation lige nu og her. Jamen, hvornår bruges målstyring? Jamen, vi bruger målstyring, når det er til at fastsætte en retning. Det kan være rigtig god, hvis vi oplever, at vi har en manglende beslutningsstøtte i det daglige. Hvis vi ikke rigtig ved, hvornår vi har succes, det har vi mennesker brug for, og der bruges tid på forbedringer, det ikke på en eller anden måde giver værdi, og det er jo selvfølgelig et mål på en værdi i forhold til såvel dig, men også for kunden. Ingen reel viden om præstationsniveauer. Vi snakker her omkring korrigerende handlinger, iværksættes ofte på bagkant. Vi snakker omkring forbedringsinitiativer på et meget ringe datagrundlag, at vi bare prøver på at gøre tingene efter bedste beskub. Og så kan det til tider være meget svært at se effekten af forbedringsarbejdet. Formålet med målstyring. Formålet det er, at vi prøver på at skabe en klarhed over, at hvad det faktisk vi gerne vil opnå. Det vil sige en klarhed over målet. Desuden er det også vigtigt, at vi prøver at hele tiden finde ud af, at hvad er vores aktuelle status. Hvor er vi henne lige nu? Og hvor er vi så henne i forhold til der, hvor vi gerne vil hen? Altså målet. Vi prøver at sætte fokus på det, det er det vigtigste, på det, sådan, der skaber værdi for kunden. Ja, faktisk det, der skaber maksimal værdi. Og det prøver vi at fastsætte i vores forbedringskultur. Det er en helt kulturdyrkelse at arbejde med sådan nogle målstyring. Når vi arbejder med sådan nogle målstyringstanker og filosofier, så giver det os muligheden for at overvåge, styre, kontrollere den daglige drift. Og kun ved at kunne styre og overvåge den daglige drift, kan vi begynde at sammenligne andre resultater, måske hvad vi har haft før. En forudsætning for, at det lykkes for os med målstyring, jamen så er det vigtigt, at vi jo altid tager kundepræferencerne i brug. Sagt med andre ord, det der skaber værdi for kunden. Gå ud og tage en snak med kunden, og spørge omkring, at hvad er det for nogle standarder, vi skal overholde ved vores leverancer. Og derfor er det vigtigt at kende de vigtigste processer, for i det hele taget at vide på, at hvad er det, vi skal måle på. Hvad er vores mål for organisationen? Hvad er det hele taget, vi skal måle? Og så er det også nødvendigt, at vi har et IT-system, der kan levere de rigtige nøgletal. I hverdagen oplever vi jo meget, eller i hvert fald ofte, at det er et Excel-ark, som skal opdateres. Her der ser vi nogle eksempler på nogle forskellige måleparametre i produktivitet, i kvalitet, gennemløbstid. Det kan være bunker, det kan være medarbejderinvolvering, det kan også være noget kundetilfredshed. Hvordan måler vi så på de respektive måleparametre? Jamen, eksempel kunne være at måle på produktiviteten. Jamen, der kan vi måle på vores opgaver og på vores ressourcer. Se om det i hele taget det, hvad vi får ud i den anden ende i forhold til det, måske hvad planlæggeren havde planlagt. Kvalitet. Jamen, der kan eksempler være, at vi måler på antallet af fejl, eller hvis der er noget, vi skal prøve at håndtere 2 eller flere gange, også kaldet dobbelthåndteringer. Gennemløbstiden, jamen formår vi hele tiden at kunne løbe vores produktion eller produkt igennem i forhold til det, hvad vi lover over for kunden. Vi snakker om nogle forskellige tider her. Så kan vi snakke omkring bunker. Det er jo ofte inde i administrationen, vi snakker omkring det. Og det er jo, hvis det er antallet af opgaver. I nogle kulturer kan det måske være højden af bunker nogle gange. Medarbejderinvolvering. Jamen, mange virksomheder arbejder med antallet af forbedringsforslag.
Det er faktisk ikke unaturligt, at man prøver at måle på, at hver medarbejder skal give et sted mellem 2 og 5 forbedringsforslag per år, og måske også blive aflønnet derfor. Og på kundetilfredsheden, jamen der kan nogle eksempler på måling være antallet af kundeklagerne. Hvor mange har vi opgivet per uge, per måned, eller hvad man nu har besluttet sig for. Det, som er vigtigst i målstyring, og en meget vigtig tanke og faktisk filosofi i Lean, det er, at vi kan lave løbende opfølgning. Spørgsmålet det er, hvordan vi kan prøve på at sætte tingene i system, og prøve at se, om vi kan standardisere dem. Det, der er vigtigt for dig, det er, at de mål, som du opstiller, løbende kan korrigeres, og at de kan udsendes på en meget pædagogisk måde, således at du rammer alle medarbejderne, såvel de operationelle, de taktiske og de strategiske, det vil sige medarbejderne, lederne og cheferne. Erfaringen viser her nogle vigtige læringspunkter, og noget af det vigtigste det er, at medarbejderne skal have mulighed for at kunne påvirke de mål, som de bliver stillet. Ofte kan målstyring etableres på nogle eksisterende grundlag. Det er bare et spørgsmål om, hvad er det for nogen, vi ønsker, vi bliver målt på. Og målstyringen, den skal kunne anvendes på en anvendelig måde. Derudover er det meget vigtigt, at målstyringen den er nytteløs, hvis det ikke følges op. Så kan det være lige meget, hvad vi har af forskellige målepunkter. Det, der er vigtigt, og erfaringen viser, det er at sørge for ikke at finde for mange målepunkter på én gang. Sørg for at træne dine medarbejdere i forskellige målstyringselementer, således at de ved, hvad de har at gøre med, og hvordan de kan påvirke målene. Det, som ofte opleves svært og tidskrævende, det er, at det skal løbende ajourføres. Måske en gang i ugen, måske en gang om dagen, en gang om måneden eller en gang om året. Det er jo alt sammen afhængigt af, hvad det er for nogle ting, I ønsker vil blive målt på. Jeg viser her et eksempel på en tavle, som står i mange lean-produktioner, som kører lean, og så en tavle, den er inddelt på en helt bestemt måde. Det er en god måde at synliggøre sine målstyringsfaktorer på. Din opgave, den bliver nu, at du skal bruge de næste 5 minutter på til at prøve at sætte det ned og at reflektere lidt over, at hvad sådan nogle målstyringsværktøjer skal bruges til i din organisation. Du skal skrive dem ned, og så skal du sende dem til mig på Adobe Connect. Vi snakkes ved. Hej hej.